I den her video, der vil jeg vise dig, hvordan du afstemmer en redoxreaktion, og den gang bliver det i en basisk opløsning. God fornøjelse. Når vi skal afstemme en redoxreaktion, så er der altid en bestemt fremgangsmåde, vi skal bruge. Så, første trin, det er til oxidationstal. Andet trin er at finde ud af, hvad er blevet oxideret, hvad er blevet reduceret. Tredje trin, der skal vi til ladninger. Fjerde trin, der afstemmer vi med H+-ioner, hvis det er en sur opløsning, med vand, hvis det er en neutral opløsning, og med hydroxid, hvis det er en basisk opløsning. Og til allersidst, der tæller vi oxygener. Hvis ikke de stemmer, så er det forfra. Okay, vi skal altså have afstemt den her redoxreaktion, som er en basisk opløsning. Vi har noget mangendioxid og noget klorar, som reagerer og bliver omdannet til permanganat og klorid. Vi starter med at tælle oxidationstal for hvert stof. Oxygen har altid -2, og vi har 2 af dem, så derfor må mangan have +4. Og vi skal huske at bruge romertal. Igen, oxygen har -2. Vi har 3 af dem. 3 gange -2 giver -6, men den samlede ladning for det her er -1. Så klorat må have +5, for at vi kommer op på de -1. Godt. Så er der permanganaten. Oxygen -2. Og der er 4 oxygener. 4 gange -2 giver -8. Og nu skal vi op på -1. Den samlede ladning er -1. Så mangan må altså have et oxidationstal på +7. Så er der klorid. Det er en simpel ion, så den er nem at finde oxidationstallet på. Det er bare det samme som ladningen, så -1. Næste trin, det er så at finde ud af, hvad der bliver oxideret og hvad der bliver reduceret. Vi starter med at kigge på mangan. Så går den fra +4 til +7. Så den er altså gået 3 op. Hvis vi kigger på klor, så er den gået fra +5 til -1. Den er altså gået 6 ned. Så det vil altså sige, at 1 mangan afgiver 3 elektroner, mens klor optager 6 elektroner. Så de her 2 tal, dem krydser vi over. Så den her går 3 op, og derfor så sætter jeg 6-tallet her. Fordi 6 gange 3 giver 18 elektroner, så det vil sige, at nu afgiver det her 18 elektroner. Og hvis vi så sætter 3-tallet op her, så har vi 3 klor. 6 gange 3 giver 18 elektroner, så nu optager det her altså 18 elektroner. Hvis vi har 6 her, så må vi også have 6 efter. Og der er 3 klor her, så jeg skriver også 3 her. Næste trin. Nu tæller vi ladninger både før og efter reaktionen. Så før reaktionen, det her har en ladning på 0. Det her har en ladning på -1, og vi har 3 af dem. Så jeg skriver -3. Og her har vi en ladning på -1, og vi har 6 af dem. Så det er -6, og vi har 3 negative klorid. Så -3 giver -9. Så før reaktionen er der jo en ladning på -3, og efter er der -9. Og vi snakker altså om ladningsbevarelse i kemi. Så vi skal have den samme ladning før og efter reaktionen. Så vi er nødt til at tilføje noget negativt her inden reaktionen, så vi kan få det her tal ned på -9. Okay? Så det er jo heldigt, at det er en basisk opløsning. Fordi hvis det er en basisk opløsning, så vil der bare være masser af hydroxidioner. Så der kan vi tilsætte lige så mange, som vi vil. Ja, trin nummer 4. Vi skal afstemme med H+'er, med vand eller hydroxid. Og det her det er en basisk opløsning. Okay, så vi vil altså gerne have det her tal ned på -9. Okay. Så vi skal have tilføjet 6 negative ladninger her på venstre side. Ja, så vi tilsætter altså 6 hydroxidioner her, som bliver omdannet til 3 vandmolekyler. Så mangler vi faktisk bare sidste trin. Vi skal tælle oxygener nu, før og efter reaktionen. Lad os håbe, det stemmer. Så før reaktionen, der er 6 der. Og der er 6 gange 2 her. Så det er +12. Plus 3 gange 3, det giver 9. 12 plus 9, 21. Plus 6, det er 27. Og efter reaktionen, der har vi 6 gange 4. Det er 24. Plus
Der er ikke nogen her. 3. Der er 3 vandmolekyler i et, er der 1 oxygen, så plus 3. Det giver 27. Fedt mand. Det stemmer. Vi har gjort det rigtigt. Nu er den afstemt. Sådan her afstemmer man altså en revsreaktion i en basisk opløsning. Er du interesseret i at træne, hvordan man afstemmer i en sur opløsning, så med her, eller en neutral opløsning, så med her. Giv mig meget gerne et like eller abonner for at se flere videoer.